Er du låst ude, eller er nøglen væk? Hvis du er, så ved jeg nøjagtigt, hvordan det er. Der er ikke noget værre, end at stå foran døren og ikke kunne komme ind, hvis det er koldt, regner, sneer eller man skal på toilettet. Ja, man kan endda blive fristet til at smadre et vindue for at komme ind. Man føler sig dum og vred på sig selv, fordi man ikke har styr på noget så simpelt som en nøgle. Mange forsøger at ringe efter en ven eller et familiemedlem med en ekstra nøgle, eller de forsøger at finde en måde at bryde ind på. Men din ven er måske ikke hjemme, og hvis du bryder ind, så koster det tit mange penge at rette op på senere. I stedet bør du ringe til 70 20 10 35 og få et godt og billigt tilbud på oplukning af din dør. Secure Partner har hjulpet tusindvis af mennesker i over 20 år med at komme ind, når de har smækket sig ude eller har tabt nøglen. Vi er hos dig i løbet af kort tid, og vi hjælper dig hurtigt indenfor i varmen igen. Secure Partner kan desuden hjælpe dig med alle andre låseproblemer, for vi er certificeret til at hjælpe. Måske har du brug for nye nøgler, en ny lås eller en mere sikker løsning. Vi kan hjælpe dig hele vejen. Læs de mange tilfredse kunders udtalelser på trustpilot.dk. Som kunde hos Secure Partner får du en professionel låsesmed, døgnvagt med hurtig udrykning 24/7, lavpris og kvalitetslåse, samt certificeret og godkendt arbejde. En af vores private kunder siger det på denne måde: godt arbejde, hurtigt og professionelt, og så til billige penge. Jeg stod med en opgave, der var flere ting i, og andre låsefirmaer kunne ikke klare det, eller også skulle de bruge 2 dage på det. Men Secure Partner var der på 1 time og klarede det med det samme, og til en pris, der var over 30% billigere end de andre. Paul Garst. Og fra erhvervslivet lyder det godt håndværk. Jeg har haft en del byggesager, hvor jeg har brugt Secure Partner til låseopgaver og videoovervågning. Jeg har altid fået en yderst professionel behandling, og til konkurrencedygtige priser kan kun anbefales. Thomas Frederiksen, Dansk Byggeservice. Du spørger sikkert dig selv, hvor meget det koster at få åbnet sin dør, når man er låst ude. Nogle ville måske udnytte situationen og tage så meget som muligt, når du nu står i en klemt situation. Lyder 2.000 kroner rimeligt for at få åbnet døren? Hvad med 1.000 kroner for at kunne komme ind igen? Hos Secure Partner har vi forståelse for dem, der står i en svær situation, og derfor gør vi det så billigt som overhovedet muligt. Hvis du ringer nu og fortæller om denne video, så kommer vi ud og lukker dig ind fra 395 kroner. Prisen svinger afhængig af tidspunktet på dagen. Ring nu på 70 20 10 35 og få en professionel låsesmed til en overkommelig pris. Vi er som regel fremme inden for 30 minutter, men hvis vi ikke er hos dig inden 3 timer, skal du ikke betale noget. Hvis du stadig ikke har ringet på 70 20 10 35, er det måske fordi det ikke er koldt nok udenfor. Spøj til side. Få den nok billigste og fornuftigste løsning på at være låst ude. Ring efter Secure Partner. Secure Partner hjælper dig ind, uanset hvad problemet er. Og vi sørger for, at du har det okay, inden vi kører igen. Og så får du også nogle tips til, hvordan du kan undgå at blive låst ude i fremtiden. Ganske gratis. Glæd dig til at sidde i varmen og være sikker på, at du aldrig igen kommer til at stå udenfor, uden at kunne komme ind. Ring 70 20 10 35 nu, så er dit problem med at være låst ude hurtigt løst.